Så pas på med de der dårlige oplevelser med. Det betyder ikke noget, den ikke må. Den er nysgerrig, hunden nu. Rigtig nysgerrig, og det kan I se. Det kan I se, det er hun jo. Men hun vil heller ikke. Hun vil heller ikke blive væk. Og det er en anden god ting. Det er, at I kan prøve at se her, uden at jeg siger noget til hende. Nu er hun der, og jeg står her, og så går jeg egentlig bare. Vi kan gå en tur heroppe på engen, så skal jeg fortælle jer lidt om det der med, at de ikke vil blive væk. Og så kan I se, I kan bare filme på Lulu og se, hvad hun gør, og så gå samtidig. Så behøver jeg ikke at kalde på hende. Det, der kommer til at ske, det er, at hun følger bare efter mig. Og det er jo lige præcis det, der sker nu her fra 3. til 4. måned. Det er, at din hund vil ikke blive væk fra dig. Og det skal vi udnytte lidt.